Hej, jeg hedder Henrik Nikko. Jeg er administrerende direktør hos forretningsfilm.dk. Jeg har prøvet en gang imellem at informere lidt om de nye ting, der sker i virksomheden her på det her medie, og i dag står jeg i vores helt nye studie, som giver os en masse muligheder i fremtiden. Jeg kan fortælle, at siden vores sidste nyhedsfilm har vi fået en hel masse nye kunder ind, som vi er meget glade for. Jeg kan blandt andet nævne KAB og PFA Pension med flere. Derudover så forventer vi os utrolig meget de næste måneder og ser frem til dem her hos forretningsfilm.dk.